så slår I fandme lige lytterøven ud. Nu skal vi se på, hvordan man beviser, at det rent faktisk er rigtigt, den måde vi finder nulpunkter i en parabel på. Og det vi skal have fat i, det er en anden gradsligning. Den hedder jo ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Og det første jeg starter med at gøre, og det gør jeg fordi jeg ved, at det er pisse smart, det er i gang med 4a på begge sider. Sådan så at der bliver i gang med 4a i hver led, ikke? Der bliver i gang med 4a på ax i anden. Der bliver i gang med 4a på bx, og der bliver i gang med 4a på c. Der bliver faktisk også gange med 4a over på den anden side, men 4a gange 0, det giver altså 0. Og det næste, så vi lige kan se på, det er, at vi kan korte det der lidt ned, fordi a gange a, det er altså a i anden. Og det er det, der er sket her. Og a gange b, man behøver ikke skrive a gange b, man kan bare skrive ab, og det samme med ac. Det næste, der sker, og det er igen, fordi jeg ved, at det er smart at gøre det, derfor gør jeg det, det er, at jeg lægger diskriminanten til på begge sider, og diskriminanten kan man enten skrive som d, eller så kan man skrive den som b i anden, minus 4ac. Og det er så det, der er sket her. Vi har fået b i anden, minus 4ac, der har vi fået lagt til på venstre side af lighedstegn, og på højre side, der har jeg bare skrevet d. Og jeg har bare skrevet d, fordi at det ved jeg også, det er smart at gøre det. Og hvis I så lige kigger på den linje her, så kan vi altså se, at vi har et 4ac, og vi har et minus 4ac. Jamen, så fjerner den ene jo den anden. Og det er det, der er sket her. Og for at komme videre nu, så skal jeg lige springe over til en helt anden udregning. Den her. Jeg skal se på en parentes, der hedder 2ax plus b. Og den skal jeg sætte i anden. Og så kan man sige, hvorfor skal du det, Jens? Jo, det skal jeg, fordi at jeg ved igen, at det er bare skide smart at gøre det. Og for at I har en chance for at følge med, så har jeg skrevet parenteserne op i anden linje 2 gange. Og så skal vi så gange dem sammen nu, ikke? Og det første jeg gør, det er, at jeg siger, at den der 2ax, den skal ganges med den 2ax derovre. Det er det, vi har her. 2ax gange 2ax. Så har jeg 2ax, det skal gange med b. Det har jeg hernede. 2ax gange b. Så er jeg færdig med at gange med den der hedder 2ax. Så skal jeg gange med b. B, den skal du ganges med 2ax. Den har vi her. B gange 2ax. Og b skal ganges med b. Det står dernede. Det kan man sgu egentlig skrive som b i anden. Okay, og det vi så ender med at få, det er 2 gange 2, det giver 4. A gange A, det giver A i anden. Og x gange x, det giver x i anden. Så står her 4ax gange b. Hvorfor er 4 af dem? Og hvor kommer de hen fra? Så der er 2axb her. Og så er det egentlig 2ax gange b herover. Så jeg har 4 af dem. Og de er der. Fordi det er lige meget, hvad for en rækkefølge tallene står i, hvis de bliver ganget sammen. Så altså 2ax gange b, det er det samme som b gange 2ax. Så har jeg b gange b, det er jo b i anden. Og det jeg ender med at få her, det er faktisk det, som bliver stående til sidst i den udregning, vi er i gang med. Og det betyder også, at i stedet for nederste linje, så kan jeg skifte den ud med øverste linje. Fordi den deroppe, det er det samme som den her nede, når den bliver ganget ud. Så altså, i den her udregning, som vi er i gang med, der har jeg nu fået 4a i anden, x i anden plus 4abx plus b i anden. Det var det, vi lige havde ved den her lille udregning, vi lige har lavet. Næste skridt, det er så, at jamen, den linje deroppe, den kunne skrives sådan her. Fordi hvis vi ganger den her parentes ud, så får vi det, der står deroppe. Så man kan sige, at vi har regnet baglæns. Det næste, jeg nu gør, det er, at jeg tager kvadratroden på begge sider. Så forsvinder parentesen, og så forsvinder det der i anden. Og så får vi altså nu en kvadratroden af d på højre side. Det næste, der skal ske, det er, at det der b, der står på venstre side, det trækker jeg fra på begge sider. Sådan så, at det forsvinder fra venstre side, og så ryger det over på højre side med et minus foran. Hvorfor kommer der nu plus og minus foran den der kvadratrod? Det gør der, fordi hvis I siger, at I vil have kvadratroden af 4, så er det egentlig et tal, I gerne vil finde, som gangen med sig selv giver 4. Og det er altså både plus 2, men det er også minus 2. Fordi plus 2 gange plus 2, det giver 4, og minus 2 gange minus 2, det giver også 4. Derfor skal der plus og minus foran den kvadratrod. Det sidste, man så gør, det er, at vi deler med 2a. Og hvis vi deler med 2a, så går 2 og a over på højre side, og så har vi kun x stående tilbage. Og det vi faktisk ender med, det er nulpunktsformen.